Jeg står her sammen med Jan Pytlik. Først og fremmest vil jeg spørge, om du har fundet dig godt til rette her i Sønderjyske. Jamen det har jeg. Jeg synes, at jeg er faldet rigtig godt til, og det er jo et dejligt område at være i, og en god klub at være i osv., så jeg er faldet rigtig godt til. Det betyder rigtig meget det der med, at man er et område, som er lækkert at være i, og der må jeg sige, at Sønderborg, det er jo fuldstændig fantastisk, eller bare hele området hernede. Det første spørgsmål, jeg vil spørge dig om, det er, om der er forskel på at træne kvinder i stedet for mænd? Ja, lidt forskel er der selvfølgelig. Altså man kan sige, håndbolden er jo det samme, ikke også? Men der er lidt forskel. Der er så noget med taktik, eller noget med, hvad hedder det nu? Ja, så noget med spillet, hvordan man spiller spillet. Og der er noget på fysikken selvfølgelig. Altså, mænd er stærkere og fylder noget mere på banen. Og der er noget med den måde, at de spiller spillet på. Det er meget mere kraftbetonet, så selvfølgelig er der stor forskel. Nu har du kommet til Sønderjyske for et par måneder siden. Og hvad synes du om Sønderborg indtil videre? Ja, jeg synes, det er en fantastisk by. Altså, den minder lidt om Svendborg, som jeg kommer fra. Det der med, at der er by lige i nærheden af vandet, og der er skove og strand, og ja, der er det hele. Jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg cykler meget selv, så jeg har brugt rigtig meget tid til sådan at cykle rundt på hele Als og også på Jyllandssiden. Og der er jo mange rigtig fine cykelstier og sådan noget, så for en cyklist som mig, der er det jo fuldstændig fantastisk område. Som sagt har du kommet for måneder siden. Du har kommet godt til rette på i Sønderjyske. Hvad synes du om personalet og spillerne? Jamen, god klub at komme til. Altså, man kan sådan mærke, at det er sådan en stor familie. Jeg synes, der er en rigtig god sådan energi og kemi på holdet. Altså, folk vil rigtig gerne hinanden, og det er nogle meget dygtige håndboldspillere, som også er gode til sådan at være sammen som hold. Det betyder rigtig meget, at man uden for banen også kan lide at være sammen. Og det har sådan været en god start for mig at opleve, at de er rigtig gode til at være sammen. Er der forskel på at træne landshold eller et klubhold? Altså, på den faglige del er der jo en stor forskel. Det er jo det samme, men sådan hvordan man er sammen, altså på et landshold, der er man jo typisk sammen måske en uge eller 14 dage, og så forbereder man sig op til et mesterskab, hvor man så er det sådan meget, hvad skal man sige, intenst i de der 12-14 dage, man nu spiller et mesterskab. Her der er man jo sammen over en hel sæson, træner dagligt, spiller kampe 1-2 gange om ugen, så det er lidt anderledes. Det er knap så komprimeret, som det er at være landstræner. Hvad går I efter i år? Hvad for nogle forventninger har du? Jamen, vi har en klar målsætning om, vi gerne vil i slutspillet, så vi skal være blandt de 8 bedste. Og vi vil jo gerne så højt op som overhovedet muligt, men altså først og fremmest, så er første step at komme i slutspillet. Synes du, I har niveauet til slutspillet? Ja, det synes jeg, vi har. Altså, vi har et rigtig godt hold, og vi har også fået en fin start på sæsonen, der viser, at vi også kan være med blandt de rigtig gode hold. Så ja, det tror jeg på. Hvis der nu kommer en ny spiller, der skal vælge mellem Sønderjyske og et andet hold, hvad vil du sige til ham for at vælge Sønderjyske? Jamen først og fremmest vil jeg sige, at det er jo et super godt hold at være en del af. Altså, det er en klub, som har store ambitioner og gerne vil være med blandt de bedste. Vi har lavet den her femårige plan frem til 2025, og der kan man sige, at det skulle de jo gerne vil se sig selv som en del af på et meget stærkt hold og i en klub, som jo, synes jeg, er rigtig, rigtig stærk, fordi man vil hinanden rigtig meget. Tak for snakken. Godt på vej med Flemming. Als Classic FM.